Fyrir nokkru voru 3 ungar danskar konur hér á Akureyri. Það var partur af starfsnámi þeirra í hjúkrunarfræði en þær völdu að koma til Íslands og það til Akureyrar til að kynna sér íslenska heilbrigðiskerfið. Sérlegur aðstofamaður minn, Halla Maria, ræddi við þessar ungu og skemmtilegu konur. Jeg hedder Gitte, jeg er 23 år, og jeg kommer oprindeligt fra Aabenraa, men er flyttet til Odense for at læse til sygeplejerske. Ja, jeg hedder Henriette, og jeg er 24 år. Lige nu bor jeg i Odense, men jeg kommer oprindeligt fra en by, der hedder Vejen i Jylland. Okay. Og jeg hedder Katrine, og jeg er 23 år og kommer fra Tommerup, en lille by uden for Odense, men bor i Odense nu, hvor jeg også læser til sygeplejerske. Og hvad laver I på Island? Jamen, vi har i forbindelse med vores uddannelse haft mulighed for at komme på sådan et 3 ugers ophold i udlandet, hvor vi selv kunne vælge, hvor vi ville hen, og så har vi så valgt at tage til Island. Mm-hmm. Men hvorfor Island? Jamen, altså, jeg tror, når man kommer fra Danmark, så er Island ikke sådan et sted, man sådan kommer på ferie, eller når man tager på sommerferie, så er det jo ofte sydpå. Mm-hmm. Så det var en mulighed for at komme op og opleve Island, og I har jo en helt anderledes kultur og et helt andet klima, end vi er vant til i Danmark. Mm-hmm. Så det var en mulighed for at opleve noget andet. Ja, præcis. Mm. Har I været her før? Der er ikke nogen af os, der har været her før. Nej. Nej. Men er det noget, I vidste om Island, før I kom her? Altså, vi vidste ikke så meget om Island, inden vi kom, men vi har lavet en masse baggrundsinformation på skolen, og ligesom læst en masse om landet, og hvad der sker heroppe, inden vi tog herop. Mm-hmm. Men ikke sådan lige en masse, da vi startede, men det ved vi nu. Ja. Jeg tror, jeg har nogle bekendte i Danmark, der er fra Island, og de har snakket meget godt om Island, så det skulle da opleves. Ja, præcis. Ja, og så har det jo meget været i forhold til altså sådan sundhedsvæsenet, vi har kigget på i forhold til det danske, så det er mest det, vi sådan har koncentreret os om. Mm-hmm. Ja, og det minder alligevel en del om det danske, i forhold til, at vi havde jo faktisk mange andre lande, vi også kunne rejse til, men vi havde lidt en tro på, at det islandske sundhedsvæsen mindede meget om det danske. Mm-hmm. Så det var en måde også at opleve det. Men hvor arbejder I hen på Island? Jeg har været ude på Lykmanslied og være, det var et rigtig fint sted. Ja. Og jeg har været her på Lied, hvor vi er nu. Mm-hmm. Ja, det har jeg også været. Vi har været her i 5 dage, og så skal vi 3 dage på Kristens. Mm-hmm. Ja, her i næste uge, så det glæder vi os til at se. Ja. Men så I kan bare godt lide at være på Island? Ja, vi er rigtig glade for at være her. Det er super smukt, og vi har været ude og se en masse, og ja, vi hygger os. Ja, der er heldigvis plads til begge dele. Ja, præcis. Hvad har I lavet? Ja, altså vi har jo været i svømmehallen, som ligger her tæt på. Det er jo udendørs, det er jo heller ikke noget, vi sådan lige er vant til. Ja, præcis. Og så har vi været ude og ride på islandske heste. Okay. Det var også noget af en oplevelse. Det var lidt koldt, men meget sjovt. Ja. Og så har vi været ude en aften og se nordlys. Okay. Ja, hvor vi var så heldige at komme til at se det den første aften, vi var ude. Og så har vi været på tur rundt her i området og se naturen med en guide. Vi var blandt andet ude ved vandfaldet. Godtefors. Ja. Så det var ret interessant, og noget helt andet, end vi har derhjemme. Jo. Det er meget fladt, Danmark, så... Ja, og sneen selvfølgelig. Det er jo også en oplevelse i sig selv. Det har vi ikke så tit i Danmark mere. Nej. Vi var også ved Myvar, og Myvar Nature Bath. Ja. Det var virkelig en god oplevelse, fordi vi også havde været i den blå lagune, så vi havde jo lidt at sammenligne med. Så vi blev meget positivt overrasket over det heroppe. Mm-hmm. Jeg tror, vi er blevet meget positivt overrasket over, hvor gæstfrie og hvor flinke beboerne eller folkene her på Island de er. Så det har betydet meget for, at vi har følt os velkommen, og det gør da, at man kan overveje at komme op og arbejde. Det betyder meget at føle sig velkommen. Det tror jeg egentlig er vores sådan generelle indtryk. At også sådan, at folk har været gode til sådan, at hjælpe os med ting, altså med, hvad vi skulle ud og se, og vi kunne blive hentet eller bragt. Og, altså, de har virkelig været flinke til at hjælpe os, så vi kunne få etableret os. Men hvad siger I om fremtiden? Kan
kan I tænke jer på Island? Altså, vi tog jo også lidt afsted, eller jeg tog i hvert fald lidt afsted for at finde ud af, om det måske kunne være noget for mig at arbejde som sygeplejerske i Norden, enten på Island eller måske i Norge, eller sådan. Og jeg vil sige, at jeg er ikke blevet afskrækket omkring det. Det kunne helt sikkert godt være en mulighed. Ja.